Så kan de godt virke lidt store, når man står hernede i køerne, hva'? Det her er Evelyn og Naja. To nysgerrige børn, der er taget på tur rundt i Danmark for at lære mere om, hvor mælken kommer fra, og hvorfor den altid er så dejlig frisk. Børnene skal følge mælken fra ko til køleskab, både køleskabet hjemme og køleskabet i skolen, hvor mange danske børn drikker skolemælk. I dag besøger de gården Knus Minde, hvor de skal hilse på landmanden René og hans køer. Hej med jer. Hej. Velkommen til Knus Mindegården her. Har I glædet jer? Ja. Det har vi også. Jeg er her René, og jeg er landmand her. Kom med, så skal I over se, hvad mælken nemlig til, hvad min ko ser ud i. Fantastisk. Sådan en ko her, hende hun vejer ca. 700 kilo, og det kan svinge fra 600 til 900 kilo. Hvor meget vejer I? Sådan ca. 40. 40 kilo? Ja. Så det er jo faktisk 15-18 stykker af jeres klassekammerater. Der skal være 15-18 stykker. Så svarer det til en ko. Så jeg skal tro, ikke lige træet over tæerne. For mig tror jeg, den spiser om dagen sådan en ko. 400. Ej, det er lige knap. Den spiser omkring 60-80 kilo om dagen. Hvor meget vand tror jeg, sådan en ko den drikker om dagen? 80. Det er faktisk meget tæt på mellem 80 og 100 liter om dagen, så det er rigtig meget vand. Ja. Og det er lidt specielt ved en ko. Ved I, hvad det er? Nej. Den har faktisk 4 mager over sådan en ko der. Er det ikke fantastisk? Jo. Jeg synes, det er vildt. Ved I, hvad den spiser sådan en ko? Græs. Græs, ja. Og majs. Og korn. Og så kommer det simpelthen ind i den her store, fine mave her. Og så kommer det her ned i yveret hernede. Så hvad er der kommer ud dernede? Mælk. Det er rigtigt. Hvor mange patter har en ko? 4. Det er sådan der andet, du. Den her ko, jeg har givet mest mælk sidste dag, vi kiggede på det, det var faktisk 70 liter. 72 liter. Men hende her, jeg tror, hun giver omkring 45 liter om dagen. Så det er 45 mælketonger for én ko om dagen. Mm. Er det ikke utroligt, at der kan være så meget mælk inde i yoghurt? Jo. Så en ko, den går ind i stallen. Så står den op sådan ved 4:30 om morgenen, og så bliver den mælket. Så får den noget at spise, og så går den hen og lægger sig ned. Så til middag kl. 1, så bliver hun mælket igen. Og så slapper hun af igen. Til klokken 9 om aftenen, så blev hun malket igen. Så det er hendes dag. Det lyder da ikke så dumt. Jeg kan godt være en ko. Ja, gjorde du ikke det? Det er fantastisk. Men der er også sommetider med sådan en ko, at vi simpelthen... Hada. Ja, ja, sådan er det jo. Hvor mange køer har I egentlig? Vi har 280 køer i det hele. Plus kvier og kalve. Ja. Så det er omkring 500 dyr, vi har det hele. Vi har desværre ingen navn til den. Der er mange køer, så det er lidt svært at styre på dem alle sammen. Så. Skal vi give hende navn? Sofie. Det er Sofie. Hun kommer til at hedde Sofie. Hvad er det, du egentlig gør, når du mælker konen? Nej, mælker konen? Jamen, så kommer den ind i stallen her, og så skal vi have mælken taget af køerne. Så tørrer vi patterne af med en klud, og så mælker vi lige lidt for, så for at se, om mælken den er dejlig pæn hvid. Og så sætter vi maskinen på. Så kan de godt virke lidt store, når man står hernede i køerne, hva'? Så tørrer vi den godt af her. Drejer man sådan lige rundt her. Den ser fin ud. Hov, så skal man passe på. Det her, det er så maskinen, der sættes på. Stik tommeltotten ind, ja. Altså, hvordan presser den der maskine mælken ud af yveret? Der er simpelthen sådan noget luft inde i plastikken, som simpelthen masserer patterne der. Det er et fantastisk system. I gamle dage, når malken ko, så malker man jo også sådan her, for at få mælken ud. Og det er faktisk det, maskinen den gør automatisk derinde. Hvor er du bare der? Sådan du. Det er sejt. Så klipper du bare til. Kommer noget ud? Nej. Det er tæt på. Vi laver lige omkring 10.000 liter om dagen. Og 10.000 liter, det er jo 10.000 mælkekartoner, vi laver om dagen. Og så kommer mælken herhen i beholderen herhen. Prøv at mærke her. Den er dejlig. Prøv at mærke. Det er lunt. Det er simpelthen mælken, der varmer røret op her. Det er så varm mælken, den er. Når vi malker mælken her, og det kommer igennem slangen og ud i en stor tank, så bliver det kølet ned til 4 grader. Og så kommer mælkebilen faktisk hver anden dag og henter mælken og kører den ned til mejeriet. Og det er faktisk noget af det værste med en ko, det er, hvis hun ikke bliver malket. Og du ser, de står rigtig pænt køerne, de kan godt lide at blive malket. Men det var så det for i dag. Jeg håber, I hygger jer. Vi kan se, hvad en ko ser ud, og hvad mælken den kommer til. Kan I have det godt? Tusind tak for det. Tak. Hej. Hej. Nu har Evelyn og Naja sagt pænt farvel til landmanden René og alle hans køer. Se med næste gang, når turen går til Slagelse Mejeri.